Velkommen til Sakskøbing. Kom ind for en køb. Velkommen til køkkenet. Der er en masse lokale produkter, vi kan benytte os af. Ja, det er et super dejligt sted. Går ind i stuen her engang. Farmands plads her, når vi sidder fredag aften. Børnenes plads. Her har vi soveværelse. Det her rum, vi har jo masser af plads i huset, så pigerne har faktisk et helt legeværelse her, hvor de kan boltre sig. Der ligger de her sover. Jeg kan lige vise jer vores badeværelse. Det ligger herinde. Her har jeg mit hjemmekontor, der er plads i huset til, at jeg faktisk har fået et rimelig godt hjørne her, hvor jeg kan sidde og arbejde hjemmefra. Super dejlig terrasse, som I ser, solen bager ned her. Her der er masser af luft. Og ser, store have her og store have om på den anden side. Der er masser af plads. Velkommen til mit køkken. Det gode vejr, en god udsigt. Lille køleskab, plads til poesi. Der er ikke meget plads. Der er nogle gange i en bog. Finder selvfølgelig noget om psykologi, synes jeg er spændende.